Velkommen til pølseudvalget. Sebastian, han er eksperten. Jeg er med på sidelinjen. Lad os kigge på hvad der er af forskellige muligheder. Åbenbaring. Kreativt. Numvete. Jeg skal lige have en numvete. Du ved ikke engang, hvem numvete er. Det gør jeg jo. Nå, okay. Jeg tænker lidt, nogle af de her unge spillere her, de kender måske ikke alle sammen numvete. Theodor Classic. Det er jo... Det er lidt mere... Ja, så kunne Theodor måske gå rundt ned på banen og dele pølser ud. Og selv spise et par stykker også. Jeg har i hvert fald set, hvem der er inde i Theodor. han godt lide pølser. Jeg tror godt, han kunne tage en enkelt eller to. Det er jo en klassiker. Langefar. Det er jo en klassiker. Jeg havde forventet, at komme en eller anden... Jeg kan gerne have en hotdog med en langefar. En langefar? En langefar. Det er stabilt. Lad os se på næste. Stabilt. OB-knækker. Ja, altså den vil jo... Det vil jo være oplagt. Den er jo måske oplagt sådan... Jamen, jeg kunne godt tænke mig, at OB knækker. Med det hele. Hvad slipper du næste? Rasmus. Den der, den tager vi. Det her, det er 100. Han pryder alle vores lokaler herude, og han er vores anfører. Det skal jeg være helt ærlig, så ligner han også en, der godt lige kan snå en pølse i øjnene. Ja, men jeg tror godt, han kan lide pølser. Det tror jeg også. En Rasmus Wirst. Ja, oplagt. Ja, det er... En rigtig tysker. Sprøde Romario. Jeg synes, de er meget sjove, nogle af de her... Med de gamle, gamle navne af gamle OB-spillere. Røde Romario, en legendarisk spiller fra 95. Jeg tror, han lavede 24 sæsonkasser den sæson, hvor OB blev mester. Og jeg har endda selv fået lov til at spille sammen med ham. Officielt. Ikke teknisk vidunder, men han kunne godt nok lave mål. Røde Romario. Det er altså også en god kandidat. Alle jer, der går ind på Facebook, I kan gå ind på det her link. Ind og stemme på, hvad I synes, hvilket navn I synes, at der er bedst af de her. Nu er vi i hvert fald kommet med nogle bud. Marketing, det er mange ting. For eksempel at sørge for, at folk ikke klikker væk. Men sig noget spændende. Lige nu kan du få 100 megabit bredbånd for en hund. Det er faktisk lige så hurtigt som en racerbil. En rød racerbil. Bare i internet. Hele tiden overhaling. For en hund. Lige nu kan du få 100 megabit stå for bredbånd for 100 kroner de første 3 måneder. Og der er ingen krav om tv. Bestil på stofa.dk eller ring, så hjælper vi.